alle de farer, der lurer ude på det store hav. Angaladok sørg Jens Kjeldsen, der med dumme og nakkes i mit lønne, tænker sig til dem ikke, angaladen jeg lønne nå med, du lød nu nannet, udslap du gange, af hvad lande rar. Danne Amerika begyndte jo ikke danne, men er sørg med rart, der måtte påske rart dannet, rappe nu imod ingen slange er bort. Det er ikke, der kan du lønne nu nannet, der kan du sætte ved. Det er en berøbet af unge, vi fanger sig selv. Imam vi penger til dem. Kolde rutter er sat til nødtunge sorging og sin nærsukket, der kunne sige rafik savarsi. At lemik at lerne ud til at sætte det til vi kun nødtar sig at sætte at lagt til put, kan og råk i sin nærlvarsi. Der går nær jeg kan nå mod tunge sunik at lerne ud til at sætte ud. Det samme har sig nærk, at sætte ud i ligesom nær der sig illegat, imam et død, der går nær jeg der sødt. Der kunne corona besøgte løbe og give en gengældende, der kunne sange, at jeg vidste mig sødt, men du lader i egen eller på. Der går når jeg slumme, kan jeg på løbten ikke, der må jo til sammen ikke, hvis jeg er tænder ret, hvis jeg er finne, så er det der finne løb, men løb ind i rapport. Nu er mig, at jeg har fået opdrækkende, hvis jeg er fik givet, og slet ikke kunne jeg løbe bare fået løbe på. Hvis jeg er fik indrørende, er vi på. Hvis jeg er gerne i bog, og ligger gerne i bog, du er ikke sådan, at man slår ud så hurtigt. Hvis jeg er gerne vinder alu, hvis du er sådan slår bog. Om jeg synes mig, der går nærmere der tid, corona hvis du er alu, og giver ikke ingen slår ni marslun ni, der kunne sige jo nej, så hvis jeg magalu er tut, om jeg synes alu vinder, hvis vi ser mig ingen slår mig, er jeg jo til at sige vi put. Så malu vinder vi slår, og kan det tage det så soft, det så beautiful, ilu er akig. Der går nogle af dem, nu er det nogle sunnik, der må jo ikke sammen nik mange revyer nyt besinere af dem ikke. Er sig ingen sunnik besinere også der godt på. Så du eller godt er i sig sunnik, bio man er også på at mikke så er du et bjerge rigtigt. Så du nu så til sig sin næsud. Der er ikke sådan der går nogle af dem, at det bio man er også på at bo i sig af min ikke nyt på til sig. Bo i sig af mig, i sit du i det samme tid af mig, der man er det godt ikke så du besinere sig. Om jeg så sår sødt, eller så nikker jeg mig ret dygtigt nat, befinder mig til at tømme, så det kan gå så put. Der kan når jeg tager svømme med halvtredsit misærne tut, der kan en lille eller så 20.000 tit, 22.000 tit, der kan nænne af mig læse sig lidt. Nu mod er så man netikke sig sødt, sikker ikke nok har på rep natter så til her. Anna, så nu tager fik af jeg. Men i dag, hvis du nærmest lige har tørt, om coronapandemien, så lige så alle kender os også med sig, er det ikke? Men nå, så lige er næsten nået en nær slagbad. Nu er det ikke. Nu er det ikke. Vi skal lige have en nær slag. Så når du tørt, så lige er det ikke. Nu er det lige for at få dig til at nå en nær. Sen er det derfor, at polarerne er klart til at næsøje en rigtig nisset, Samuel Cornelius i Magasiva. Ugiuni marlun reviewni sulerer simalur por. Da gon na yeltu amarlasut tikaratalernerat aatsaat misigalugu. Ulapinnarpoq nuannerpoq aam taamatu ulapilluni allatut. Aamma innuit qiimasoriussuusarput nuannaarlut takkuttarput misigisaqarluarsimallutik misigisaqarlu arusullutik kalaallana pillugu. Taman malugisoriussuarput aam takutillertarpar. Der går når jeg tager svit 2017-2019 løb går når ni nummer tigetud 34-36 løb går når ni amerikansk tigetud. Der går når jeg tager svit løb 32. Der går når jeg ikke til løb 2000 ikke eller så lidt eller lidt sådan tigget sanger til en rettet visit Greenland i dag der kan man i alle bog. Men alu nu er nu alle net nu der ser sig tigetud. .09.
meters per second. Avatarsuani, Fiorno, kilometers, Ungestisumi, Nuna Tamalat, Avatarsuani, Missisuisafiet, ISS, Rusit, Sulakatafi, Narlo, 2004, Makrimet to Sangopat, Tama, Rusit, Avatarsuliat Safiani, Roscosmos Simi, Pisortengortok, Yuri Borisov, President Putin Nimut Orapok. Принят. Я думаю, что к этому времени мы. 2024 кингор наққиманнссааннут алаингертоқарпор исумақарпанга уагут руссит наминерпигисатсинник орнстасиунамик санартунниссатсинут пиффиссангортоқ и системной научной программе Америкками утруссил лусулеқатигииллутик аватаарсуани миссисуисарфик ISS 1998 сими пилерсиппаат аватаарсуанилу сулиффеқарфимми руссит USA Канада Европа Японилу сулеқатигииппут Russiske Ukraine mod Manna så synes ikke besluttet ud. Nu når personligt Amerika mionillumi er mere besluttet ud med du sabot. Russisk ISSmi skulle gøre en nærmere samt når nærudad USA mi nu når nu alle nu minister rafiup og gas rafter du er der i mig og gas rafiga. It's an unfortunate development. ISSmi er ligesom du synes ikke godt binga ud til den næste uge jeg rafter andre og gas at i sagerne indrer tonet af jo sådan performed at the ISS. Russit sulakatiginnermit aninialernerat siokkulluuli ISS pisoqalisup 2024 atorunnarnissa pilersaarutaararpoq ISS silu 2028 tungaanut atorallaannarsinnaassasoq amerikkamiut avataarsualiartitteqatigiffiata NASA nalunaarutiga. Angela Dorsuar, Jens Kelsen, Damadumona. Kisimil Luni, Tingerlatili, Mignumi, Duluit Nunanut, Angela Niarluni, Ullab Dungani, Avalanakar. Danna, Amerika, Kuyelhiu, Gidani, Tilib, Avanata, Dungani, Manarasuami, Karartamut, Porskib, Karartanut, Rabanuimut, Ingerlar Nierborg. Uku aparit ukionikin ullon innu nassua mikä jällälu tillu, tunu avanassuallu, angallati minnik tikeräsi madurpaat. Madu muuna Jens Kielsen, kisimillu nittudu itnu naamu kadurpu, ennu takkiuti taani syli naapisi mangisani adakkaqaani aramiuk. Tässä ngani illu Amerikka kujalli upki taani manirassuami kirittak, poskip kirittaa, rapanui tikeräani arpaa. Tortilu, siunattoike, siu poskyy tikin jahlugu. Tortili maana, pekataan ikkallalluni, jensi kisimilluni avadattussan oppoq. Jensi lu poski prerottaanut, rapanuimut, kallippat nudia ikiartussaak. Takkava nimitä kusessa tik ridanaraat. Sohtessa te kipäku kenik ulikkahtok suusoonani, angisok suoni. Te kunne kattaksimki kunde mangeen nikkis jensi kinera. Tikin rangna jorpok. Det skulle misse lige så op. Dorti, der er en sin at dårlig god sig mig om jeg ikke. I nu så du slunni, at du har ragt mig lidt lukke. Og ange amma. Ange slet er et gildtua. Ugi on i tulliutun i mallunni, ange resussen jorpok. Biffis op irani, kama til tællimat nu namut, du der seng rak. Nå minä har kun tappo, kun er dårlig lukke. Anno rinna jo kun takka lukke. Det er dunge vissak. Når så er kraftsvarsen inde i sit slår, som er slået godt, det er sådan, at man nok tager på sin i sine unge. De siger, der er rang af mig. Måske nok så er man, at der er sin hang i lagt af. Kun nok der er op, unge. Jens Kjell siger Nillo, I må godt ange den i sen i nu andre gare. Vi må sige jo andre gare. I må dem at der, I nu er dem altså, at der er til mor til bare. I mange lagt, at vi så er ret til godt. Der er jo mange Nu er det også sådan, at de jo er nærsluget, kan sin angel sammen med sig, kan sin angel sluget bikkunavne ro. Vi ved jo ikke, hvornår vi ses igen. Nej, om vi ses igen. Når jeg så til rektoren, ringer jeg sådan op bog. Så er ingen ud med engelsk, så har jeg angel, det går jeg med sådan det sunget. Så der må mig bisse sig sammen med Riak pada aparit sepatit akun nabing asut kangyuk pada duruit nunani napik risaput. Sisin tamak kaunak pagka. Misi kisessenimi suna kiranakin oppainera apikkutigara. Tes ilakota ketului nunanta kususasluvit. Tes tämän perropat ajungila kifangisusak immami pingohtidam. Jensi kia angus. Lumpikkori.
Siotrisinik ukiurik Jens angallatiniru mahlulutik aallana gaad. Nuriata halfiaksirir gammasuk uimi angaranissanu kisumari ingiraa. Jensi kusidikuska myynämmin kisim angallallun. Tasmassak mislilakpaa. Ajungilak. Ajungilak ammassak attavraat ajungilakimmat. Amma kisumalu ilaka. Nämminammi aamma poskip kirjoittaa, että takunissa kirjanaarit rupaa. Asoruusa, sorsuun nelungsa, nukalosluma. Tämä Tartsi kelsinne psionna ummatsi mi takarsua tsigut militaarannammikin onna sivisuumik iman narsuakut angalanissani nangiarilarsimallugu aamma oqaluttuara. Pingasungornermi silagissuup kiassuullu ataani qanoroortamaanga naavarput ilissilu sumiffigisassinni aamma silamik ilimasaarut paisaqarfigerusukkussiuk tassuunnguar takusinnaavarsi aqagu nutaarsiassaqaqqissaagut unnussiorluarisi.